24. maj. Anden sejlads. Wayfarer Contender start. Ikke én båd i nærheden af linjen. 30 sekunder til start. 15. 10. 5, 4, 3, 2, 1, nu! Der er 8 meter. 9 meter. Nå, Torben ikke kommer over linjen. Nu får vi se, hvad han gør. Jeg håber, han sejler videre.